Det her er Sys Bjerre. Hun er lige blevet færdig med sin nye CD, All In. Og den er hun virkelig glad for. Hendes veninder kan godt lide at danse til denne her. Men man kan også bruge CD'en som en fin bordskåner. Eller til at skære ost med. Eller som kastestjerne. Sys Bjerre har lavet et rigtig godt nyt album, der kan bruges til enhver lejlighed.